Kyssede I ikke? Eller noget sådan noget? Nej. Jeg sagde jo også til ham, jeg godt kunne lide ham. Så I var ude. I fortalte hinanden, I godt kunne lide hinanden. I tændte stjernekast, og det der moment var der. Men I lavede ingenting. I kyssede engang. Nej. What the fuck? Du blev til at lave et move. Du blev til at sige til ham, jeg godt lide dig, så kys ham. Gør eller noget, så du viser ham fysisk. Drenge er dumme. Du bliver så vise ham fysisk, at du godt vil ham rent faktisk. Er det ikke et stort step at ligesom tage? Det er mini-step. Altså, der er 200.000 step den her vej, du skal tage. Så nu går du hjem. Og så tænker du rigtig, rigtig godt over det her.